Vi sidder nu op ved en af Skovskolens lidt pussy faciliteter. Det er faktisk et slags udendørs klasseværelse, som vi kalder Abegrotten. Og her har jeg noget af min undervisning op, og fordelen er, at man kan sætte sig op, og så er der styr på de unge mennesker, når man skal give en besked eller have en diskussion. Og det er faktisk et godt sted at være samlet omkring noget undervisning. Men i virkeligheden så kommer der noget helt andet. Det er, at parkourfolket inde i byen har talt om, at måske kunne det være fantastisk, at vi kunne lave noget ude i skoven. Så der har været sådan et projekt for et par år siden, hvor vi har haft nogle af de der gutter med heroppe og har diskuteret, hvad kunne vi finde på. Og så er der kommet det her fantastiske ud af det. Det er nogle elever, der har bygget det, og det er forskudte plan, som inviterer til, at man kan hoppe op og få en fysisk oplevelse. Hvis man vil vide om, hvordan man kan bruge det her lidt pudsige sted, så kan I gå ind på skovparkour.dk og se lidt om, hvilke øvelser der kan bruges her. Velkommen.